Hey, hey, du sidder på noget. Du må kigge på, kig på din knallert før. Jeg har ikke gjort. Jeg har ikke gjort noget. Du skal ikke give mig skyld. Det er nummer 1. Han filmer han til dig på YouTube, hvis der sker noget, mand. Nå, ja. Du betaler fandme, hvis du har gjort noget. Det kan jeg godt sige dig. Skal du ikke have den skruet på? Det ved jeg sgu da ikke. Tør jeg det? Du kan tage igennem skruen i den der. Der. Ha, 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 ha.